Velkommen til TVDOT-sporten. I sidste udsendelse havde vi besøg af Anne-Marie Daler fra Aqua Club i Odense. Og hun er stadigvæk vores gæst i denne her uge. Sidste udsendelse hørte vi om hendes blandt andet dyk ved verdensmesterskaberne i Tjekkiet, og denne her udsendelse skal det mere handle om klubben her i Odense. Velkommen igen, Anne-Marie. Tak skal du have. Og vi skal lige sådan kort høre det her verdensmesterskabsdyk, du havde i Tyrkiet, sådan hurtigt fortalt, hvordan var det, det gik? Det ene dyk, som jeg tror, du tænker på nu, det er det dyk, hvor jeg blackede out, hvor jeg fik en blackout og altså besvimede i overfladen. Og det blev selvfølgelig diskvalificeret. Det gør det jo, når man ikke kan give et okay tegn til dommeren og ligesom på den måde dokumentere, at man faktisk havde overskud til at dykke det dyk. Men jeg havde to andre dyk, 1-43 meter med monofinne, som var godkendt, og så havde jeg 1-40 meter med bifinder, som også blev godkendt, og som faktisk gav mig en Danmarks rekord. Men jeg bliver simpelthen nødt til at sige, at den Danmarks rekord, den fik jeg, fordi at jeg er den første og eneste kvinde, der nogensinde har stillet op i den her disciplin. Så den holder nok ikke så længe, for det var faktisk ikke et særligt dybt dyk. Men efter min blackout turde jeg faktisk ikke at dykke ret dybt. Så det var sådan, det var. Men masser af god erfaring fik jeg med derfra. Men når man laver sådan en fridyk på 51 meter, hvad er teknikken for at komme ned og teknikken for at komme op? Ja, altså lige præcis i det her dyk på 51 meter, hvor jeg fik en blackout, det var et free immersion dyk. Og det er en disciplin, hvor man trækker sig ned af rebet med armene og egentlig slapper helt af i resten af kroppen. Og man laver sådan nogle lange træk i rebet. Jeg har en næseklemme på, der gør, at jeg kan trykke ud lige, selvom jeg bruger begge mine hænder. Og så glider man. Altså man trækker og glider, trækker og glider hele vejen ned til bunden. Samtidig med, at man jo trykudligner hele vejen cirka for hver meter eller sådan noget. Og jo længere man kommer ned, jo mindre ofte skal man trykudligne, men til gengæld så har man jo så kun altså når man kommer ned på 30 meter for eksempel, så tager man en mundfuld luft op i munden, og det er den mundfuld, man så har at trykudligne med resten af vejen ned. Og det er noget af det, der er sådan den tekniske udfordring ved at dykke dybt, det er at få den mundfuld luft til at slå til, og specielt ikke at komme til at sluge den, men at få den brugt til at trykudligne resten af vejen ned. Så det er sådan en udfordring på vej ned, og det plejer jeg at have rigtig meget fokus på, fordi det har virkelig været en udfordring for mig, det med trykudligningen. Det gik rigtig godt i det her dyk. Til gengæld har jeg så ikke været super dygtig til at træne og have fokus på vej, på hvad man gør på vej op, fordi jeg har egentlig altid tænkt, op, det skal jeg nok komme. Og lige præcis i det her dyk, der var det jo ikke sådan, jeg havde det. Fordi samtidig med, at man skal slappe af og være rolig på vej op, så skal man bevare fokus rigtig meget på at selvfølgelig at fastholde, at man er ved bevidsthed. Men man skal faktisk også fokusere lidt på, når man nærmer sig toppen af dykket, at det, man skal, når man kommer op over vandoverfladen, det er først og fremmest at trække vejret godt og grundigt. Altså lave nogle vejrtrækninger, som vi kalder recovery breath, så man får iltet blodet hurtigt. Og det gjorde jeg jo så ikke i det her dyk. Jeg var bare kommet op over vandoverfladen, og så er jeg så besvimet. Ikke? Jeg kunne måske have reddet det, hvis jeg havde haft trænet faktisk mere mit fokus på vej op. Det kan man jo ikke vide, om jeg kunne, men måske kunne jeg have reddet det. Er man så hurtigt frisk igen efter sådan et dyk, eller godt nogen tid, hvor man går lidt ved siden af sig selv? Ej, man er hurtigt frisk. Altså, nu var det en meget, meget lille blackout, og det er jo bare ligesom at ligesom være væk fra vinduet, eller hvad det hedder, et par sekunder, og så er man der igen. Så værre var det ikke. Altså, nogle gange er blackouts meget mere voldsomme og dramatiske, men det var det her ikke. Så jeg var fuldstændig frisk igen, og egentlig bare glad og godt tilfreds med, at alting i sidste ende gik godt, og at jeg faktisk også lærte meget af dykket, og at min trykudligning fungerede på vej ned. Jeg kunne sagtens finde gode ting at tænke over ved det dyk, selvom det ikke blev
anerkendt. Og måske allermest i virkeligheden det der med, at jeg registrerer nede ved bundpladen, at jeg har et problem. Det er ikke særlig godt det her. Jeg er ikke sikker på, at jeg når op i overfladen, men jeg bevarer roen. Det synes jeg egentlig er en vigtig læring og god læring. Og det er én vejrtrækning. Og hvor længe var du om de her 51 meter ned og op? Det var jeg 2 minutter og 22 sekunder om. Og det var lige i overkanten. Jeg havde planlagt dykket til at vare cirka 2 minutter. 2 minutter og 5 sekunder, tror jeg. Ja. Men jeg var jo langsom, og jeg var jo ikke super frisk, om man så må sige, på vej op. Hvad er det, der er så godt ved fridykning? Og der er mange gode ting ved fridykning. Men jeg tænker, at måske er det allervæsentligste, det er, at det er sådan en mindful sport, hvor man virkelig får mulighed for at slappe fuldstændig af og være helt rolig og afslappet i både i kroppen og i sindet. Og det er sådan en slags meditation under vand. Og når man stikker hovedet ned under vandet, så bliver alt godt. Så der, det er ligesom om, at hverdagens problemer og udfordringer osv. følger simpelthen ikke med. Så man har et lille frirum der under vandet. Og så er du medlem af Aqua Club Odense. Ja. Hvad er det for en klub? Jamen, det er jo en ret enestående dykkerklub på mange måder. Det er en gammel klub, som startede tilbage i 1970, og jeg blev medlem omkring år 2000. Jeg kan ikke lige præcis huske, hvornår. Men det, noget af det enestående ved klubben er, at det er en klub, stort set hvor, uden flaskedykkere. Det siger jeg ikke, fordi jeg har noget imod flaskedykkere. Det siger mere, fordi at vi faktisk har fået rigtig meget gang i de andre former for dykning, hvor man bruger sin krop mere, end at man bruger flasker til at dykke med. Altså forskellige discipliner. Vi har undervandsrugby, og vi har junior snorkeldykning, og så har vi undervandsjagt, og så har vi fridykning. Og det er altså nogle velfungerende afdelinger, alle fire. Og dem skal vi selvfølgelig snakke om. Ja. Men hvor holder I til henne? Ja, så altså, vi har et klubhus ude på Sanderum Vej. Men det er jo rent faktisk sådan, at vi holder mest til under vandet. Ja. Og vi har forskellige svømmehaller og svømmehalstider. For eksempel, altså nu giver jeg dig bare nogle eksempler. Juniorerne træner torsdag aften i Boldbro, og der træner rugbyspillerne også efter juniorerne. Men fridykkerne har 50 meter baner i universitetssvømmehallen torsdag aften, og træner, ja, fridykkerne træner mandag aften i Højme, lørdag morgen i Voldsmose. Vi har sådan nogle lidt giftige tider af dem, som de andre klubber ikke vil have, fordi vi er jo en lille marginal sport, så vi har svært ved at få de gode svømmehalstider. Men for eksempel fridyk, der er vel også nødt til at skulle ud og træne ude i havet? Ja, og det gælder jo også, altså undervandsjagt, det foregår stort set altid i havet. Og fridykning, der træner vi jo også i havet, og jeg vil så sige mest i sommerhalvåret, men vi kan også godt finde på at gå ud i november og i marts. Og der træner vi nede i det sydfynske øhav. Der har vi nogle gode spots, hvor vi kan træne. Og hvad er det så for mennesker, der kommer i Aqua Club i Odense? Ja, altså i vores juniorafdeling er det jo børn. Jeg tror, det hedder mellem 6 og 18 år-agtigt. Og det er både drenge og piger, og det er meget forskellige børn. Altså, noget af det, som er så fint i sådan en klub som vores, det er, at vi er nogle meget rumlige fællesskaber, hvor man kan altså, hvor det ikke er særlig afgørende, hverken hvor gammel man er, eller hvilket køn man har. Vi har jo rigtig mange kvinder også i både i fridykning. Jeg vil ikke sige, det passer ikke med undervandsrugby og undervandsjagt. Der er ikke så mange. Jeg tror, i undervandsrugby har der været kvinder, blandt andet mig jo, som jeg også har fortalt om. Men jeg ved faktisk ikke, om der er nogen lige nu, der træner. Undervandsjagt er også ved at blive en populær sport for kvinder, og fridykning er måske især af vores sportsgren den, der er populær også for kvinder. Vi vil rigtig gerne have flere kvinder med. Men vi har, og så er det sådan aldersmæssigt, så er det jo, altså,
Jeg ved ikke, hvor gammel den ældste i klubben er, men måske omkring de 60-65, det ved jeg ikke. Og de yngste er omkring 18. Det er ikke. Så man kan sige, at blandt andet fridyk og de discipliner, jeg har, det er for alle? Det er for alle. Det er for alle. Ja. Men når der nu for eksempel kommer et nyt medlem ind, stiller I så nogle krav til et nyt medlem, eller står I også for at kan lære dem at svømme, eller hvordan? Ej, vi er jo ikke nogen svømmeklub, og vi laver ikke på den måde svømmeundervisning, så det er en god idé, at man bare kan svømme lidt. Altså, jeg kan faktisk ikke huske de præcise krav til, hvis man skal tage prøver og sådan, men jeg tror for eksempel, at hvis man kommer ind i juniorafdelingen, at så skal man kunne svømme 25 eller 50 meter eller sådan noget. Men det er ikke sådan, at man skal være elitesvømmer eller superdø eller svømme super hurtigt eller sådan noget. Overhovedet ikke. Det er ikke noget krav. Hvad sker der så i juniorafdelingen? I juniorafdelingen, jamen, altså, de træner jo i stort set hele skoleåret i svømmehal. Og der træner de med svømmefødder og masker og snorkler, og træner både en masse sådan teknik, altså med finner, altså de bliver rigtig dygtige til at optimere deres bevægelsesmønster i forhold til både at komme fremad og dykke nedad, og laver alle mulige lege, som gør dem super gode til at have vandføling, som gør, at de er trygge ved vandet på alle mulige måder. Og så træner de selvfølgelig rigtig meget sikkerhed, så de kan er dygtige til at redde hinanden, hvis der skulle opstå problemer, både i svømmehallen, men også ude på åben vand. For i sommerhalvåret er de så ude på åben vand i dykkerdragter og hele udstyret, blybælter og så videre, hvor de dels kigger på faunaen under vandet og dyrelivet, og selvfølgelig også en gang imellem måske stikker en fladfisk. Og så er de med på, om sommeren er juniordykkerne med på sådan en national sommerlejr, der er for alle dykkerklubber, der har juniorafdelinger i landet, og det er super sjovt, altså, hvor de mødes med dykkerbørn fra andre steder, hvor der både er en skattejagt, og hvor de også ser på, er ude på forskellige dykkersteder og ser på dyreliv og planteliv under vandet, og der er også som regel en havbiolog med, som også hjælper dem til at se noget andet, end vi kan i klubben, fordi vi ikke er havbiologer. Men så der er forskellige aktiviteter. De har også en efterårstur til Silkeborgsøerne, hvor de lærer noget om det særlige liv, der er i sådan en ferskvandssø. Ja. Så de bliver introduceret både i fridykning og jagt, kan jeg forstå? Jamen det gør de faktisk. Altså, de snuser lidt til det hele, men ja. De ligger jo ikke i lang tid og holder vejret, ligesom vi gør i fridykning. Det gør de ikke. Men det er da også dejligt, at de unge mennesker, de er også udover at de får kontakt med vandet, og de får motion, og de svømmer, så får de også lidt af viden om naturen under havet. Jamen helt sikkert. Eller i havet. Helt sikkert. Og så tænker jeg, noget af det, som gør sig gældende, og som vi har rigtig meget fokus på i juniorarbejdet, og har haft gennem årene, det er jo det fællesskabsorienterede, og det der med at tage ansvar, fordi udover at vi selvfølgelig skal tage ansvar for den natur, som vi gebærter os rundt i, og at vi samtidig samler noget affald ind og så videre, ja, så skal de jo tage ansvar for hinanden, fordi at det er jo helt afgørende, når man dyrker sportsgrene i og under vandet og på vandet for den sags skyld, at man er dygtig til at redde hinanden og tage ansvar for hinanden og mærke efter, hvordan har min makker det og så videre, så det træner vi dem jo meget i, og der er det også det der med, at køn og alder spiller altså ikke nogen rolle. Man skal kunne redde hinanden, også selvom at det er en dum dreng, der er 2 år ældre, eller et eller andet, ikke? Altså det, vi skal tage ansvar for hinanden, så det der med et stærkt fællesskab, det er faktisk et væsentligt element i vores dykkerklub. Ja, og i vores dykkerklub, der har I så også disciplinen fridykning. Vil du fortælle lidt om det? Ja, fridykning, det er jo lige præcis juniorafdelingen har jeg selv været med til at starte, og fridykkerafdelingen har jeg også selv startet, juniorafdelingen i 2003, og fridykkerafdelingen i 2009. Der træner vi jo. Vi har flere træningstider om ugen, og vi træner jo de sådan egentlige fridykkerdiscipliner. Det statiske dyk, som handler om at ligge og
finde fuldstændig ro og holde vejret, og vi træner dynamiske discipliner, hvor man svømmer langt under vandet med eller uden finner, og samtidig med monofinner, som er sådan en havfruefinde. Og så er det sådan, at der er nogen af dem, der er deltagere i fridykning, som er optaget af konkurrence. Der er nogen, der ikke er optaget af konkurrence. Man kan sådan være i klubben på mange forskellige måder og dykke på mange forskellige niveauer. Det er ikke sådan, at man skal ville konkurrencefridykke for at være med i vores fridykkerafdeling. Det er jo, som sagt, som jeg har nævnt nogle gange, altså en rigtig mindful sportsgren, og der er også nogen, der bruger det som sådan mindful fredag eller mindful torsdag, eller hvornår de nu kommer til træning, som bare en super dejlig måde at bevæge kroppen på, samtidig med, at man er rigtig, rigtig meditativ og mindful. Og kommer i god fysisk form. Og kommer i god fysisk form også, ja. Og så er noget andet disciplin, det er jagt. Ja, undervandsjagt. Og det er jo en sportsgren, som har tiltagende popularitet. Altså, der er flere og flere, der dyrker undervandsjagt. Og så fra mit synspunkt, altså desværre ikke altid i klubberne, og det er lidt ærgerligt, fordi at de klubber, der er rundt omkring, blandt andet vores klub, har jo et super stærkt fællesskab og har oparbejdet rigtig meget viden om, både om, hvad skal man sige, dyrelivet rundt om de fynske kyster, altså gode dykkersteder, og har fuldstændig styr på, hvor det er, der er fredede områder, som man skal holde sig fra. De har fuldstændig styr på reglerne for, hvornår man må, hvor og hvornår man må tage forskellige typer af fisk osv. Så de har en super ordentlig og også en etisk ordentlig måde at dyrke undervandsjagt på, og et super godt fællesskab. Og kører også sådan, løbende sådan nogle, det de kalder kredsjagter, hvor man også har sådan hen over altså en trekvart del af året har sådan nogle konkurrencer, hvor man får point for de der forskellige fisk, man tager. Men så hvis der sidder nogen derude og lytter, som dyrker undervandsjagt og ikke er med i en klub, så kan jeg kun anbefale at komme ind i en klub, for eksempel Aqua Club, fordi der er rigtig meget vigtig læring at hente for undervandsjægere i klubregi. Og det er blevet en populær disciplin? Ja, det er det nemlig, og det er faktisk også, altså når jeg siger det her, så er det også sådan, fordi at der så også er begyndt en gang imellem, ikke så tit, men alligevel, at opstå nogle problemer, hvor undervandsjæger kommer i mediernes fokus, fordi de gør noget, som er dumt. Sådan noget med at tage harpunen op over vandet og sigte mod nogle mennesker, eller altså ikke fordi de kan jo ikke, eller altså i det hele taget genere andre og genere nogle lystfiskere osv. osv. Altså kom ind i klubben og lære om, hvordan man opfører sig, når man har sådan et våben, som harpunen jo er, i hånden, for det er ikke bare for sjov. Så skal man skal have ret meget sådan, hvad skal man sige, etik om den måde, man undervandsjager på, og det kan man lære i klubberne. Og så en helt tredje disciplin, altså fridykning, det er en ting, og undervandsjagt, det er noget andet, og ja. noget helt tredje faktisk, det er undervandsrugby, det er jo helt andre ting, jeg arbejder med der. Hvad foregår der der? Ja, altså undervandsrugby er et fantastisk sjovt spil. Det er jo sådan et boldspil, som foregår på tværs af den dybe ende i svømmehallen. Og man har ligesom to hold, og der står ligesom nogle kurve. Forestil dig sådan en basketkurve udført i stål, som står i hver ende af hver side af bassinet. Ikke? Og så spiller man faktisk på bunden af bassinet. Og det handler om at få bolden ned i de andres kurve. Og det er en kontaktsport, hvor man slås om den her bold og bryder og sådan noget. Altså man må ikke tage kvælertag, men man må stort set alt andet. Ikke? Så det er også en sport, hvor man kan få nogle lidt ømme fingerled og nogle blå mærker og så videre. Og der er enormt meget knald på. Og det er en sport, som giver super god kondition, og den er super sjov. Og så er den, så vidt vides, det eneste spil ud over Quidditch i Harry Potter, som foregår i tre dimensioner, nemlig at man spiller jo i vandet, og derfor det tager faktisk lidt tid at få den der fornemmelse af, at der kan både være modstandere over dig, under dig og til alle sider osv. Ikke? Men det er en sport, som er virkelig sjov, der er super meget fart på, og den giver
helt fantastisk god kondition. Og den er også lidt hård. Eller, også, den er ret hård. Også ude at dyste med andre klubber. Ja, ja. Aqua Club spiller, altså vi spiller turneringskampe rundt omkring, og ja, så der, det er sådan set også en konkurrence på den måde. Ja, det er skide sjovt, og det giver rigtig meget sammenhold, når man er ude og spille mod andre på den måde. Selvom de her discipliner, at du har fortalt, de har i jeres klub, som er vidt forskellige, så kan medlemmer vel godt deltage i to grene, for eksempel undervandsrugby og fridykning? Jamen det kan man sagtens, ja. Det er sådan, at hvis man melder sig ind og er medlem i klubben, så i en af afdelingerne, så kan man også deltage i aktiviteter i de andre afdelinger. Og der er undervandsjægere, som for eksempel også gerne vil lære noget af fridykkerne i forhold til både, hvordan man bevæger sig sådan, altså iltøkonomisk optimalt i vandet, ikke? Have en ordentlig teknik, og så selvfølgelig lære noget om ro og vejrhold, og det der med lynhurtigt at få pulsen ned, så man er klar til det næste dyk og skud med harpunen, ikke? Og det samme, så kan man få noget, vi kan få noget super god CO2-træning ved at være med i, altså vi fridykkere kan få noget super god CO2-træning ved at være med i undervandsrugby, hvor man jo lærer at tolerere et forholdsvis højt niveau af CO2 i kroppen, når man knokler på den der måde. Desuden er det også bare super god konditionstræning. Vi kan helt sikkert alle sammen lære noget af hinanden, og vi er jo altså sådan en samlet klub. Vi har også sådan en bestyrelse, hvor vi også, altså der er ikke nogen, der sidder i bestyrelsen bare for en enkel afdeling. Vi os, der sidder i bestyrelsen og har siddet der i rigtig mange år alle sammen, vi arbejder for alle afdelinger. Og i samme og en af samme klub, der kan altså medlemmer faktisk opleve virkelig komme i fysisk god konditionel form, og man kan også komme ud og meditere og roen over omkring disciplinen af fridykning. Det kan man i hvert fald, ja. Og så kan man også opleve at komme på udlandsrejser. Jamen det kan man godt, altså fordi vi arrangerer jo, og det er jo først og fremmest også fridykker. Ej, jeg vil sige, jægerne, det er sådan meget private arrangementer, men hvor nogen fra klubben, sammen med nogen fra en anden klub for eksempel, arrangerer en tur til Norge. Det er for undervandsjægerne er det ofte tur til Norge, hvor de tager op og skyder fisk. Og for os fridykkere, altså det er blevet lidt en tradition, at vi tager til Kreidesee i Tyskland i Kristi Himmelfartsferien, hvor jeg for eksempel så også underviser i dybdedykning. Og så er det sådan lidt sådan afhængig af hvad vi i øvrigt skal, men så har vi også arrangeret ture til Malta og dykket der, og vi har også nogen, der har været afsted til Silfra i Island og dykket der. Men det er jo meget op til medlemmerne selv, hvad de har lyst til, og hvad vi nu finder på. Sådan. Kan I få nogle opgaver faktisk? For at vide, kan jeg ikke lige gå ned og kigge på det vrag, eller hvad? Får jeg sådan en opgave udefra? Nej, altså det er mere, det er mere sådan i privat, altså sådan mere små sammenhæng, tror jeg. Altså, fordi hvis det handler om at gå ned og kigge på et vrag, så vil man nok bruge nogle flaskedykkere, der kan være dernede noget længere. Men jeg har, for eksempel, så har jeg så har jeg været ude og finde en skrue, jeg har været ude og lede efter en skrue, som et skib havde tabt, men det sjove her, det var nu faktisk et anker i Lillebælt, hvor jeg blev kontaktet af nogle bekendte til min søsters svoger, som sagde, at de havde tabt deres anker i Lillebælt, for de var kommet til at køre kæden ud, og de vidste sådan cirka, hvor det var, og om ikke jeg ville komme og lede efter det der anker. Og min kæreste sagde, altså helt ærligt, skal vi køre fra Odense til Middelfart og tage med ud og sejle? Altså, nej, ikke fra Odense, fra Forborg, hvor vi jo bor, ikke? Hvad koster sådan et anker egentlig? Det koster ikke ret meget. Men jeg var simpelthen blevet tændt på den her skattejagt, og især blev jeg tændt på den af, at der var så mange, der sagde til mig, du finder aldrig et anker i Lillebælt, altså i Fænøsund der.
du finder det aldrig. Det er ligesom at lede efter en nål i en høstak. Og jeg vil, altså, nu skal jeg ikke fortælle om den her skattejagt i detaljer, men det endte faktisk med, at jeg fandt det der anker, og jeg var bare så stolt. Ikke? Jeg fandt det der anker, og det blev også lagt op på Facebook. Det blev filmet, da det kom op over vandet. Ikke? Og sådan, det var ikke mig, der gjorde det, men sådan noget synes jeg faktisk er rigtig sjovt. Desuden så bruger jeg også fridykning dernede, hvor jeg bor i Forborg. Der samler jeg i det der fine havnebad, vi har, der samler jeg til affald. Og jeg har fundet både en cykel og en havestol og lidt forskelligt. Ikke? Ja. Nikolaj, min kæreste, står faktisk er med til at stå for vedligeholdelsen af havnebadet, hvor fridykkerkompetencerne kommer ham til gode, fordi han kan ligge og skrue nogle ting fast og komme ind steder, hvor man ikke kan komme ind, hvis man skulle have flasker på osv. osv. Altså, hvor... Så man kan meget med fridykning, men altså derudover så dykker vi jo, vi dykker jo på brag og sådan noget, men det er sådan for fornøjelsens skyld, ja. Og det er jo rigtig sjovt også. Der sker jo rigtig mange ting i jeres klub her i Odense. Hvad hvis der er nogen, der har lyst til at skal på kræfter med nogle af jeres discipliner? Jamen så skal de jo bare henvende sig til os, Aqua Club Odense. Vi har både forskellige Facebook-grupper for de enkelte discipliner, og så har vi også en hjemmeside, som hedder aquaclub.dk. Mm-hmm. Og hvis de så kommer ud der et par gange af det, så de kan få lov til at prøve gratis, inden de skal være medlem, eller hvordan? Det kan man godt, og man skal jo bare henvende sig til os, så kan man aftale, hvad det er, man gør. Ja. Du gør et stort stykke arbejde i klubben, men stadigvæk, nu har du jo tidligere fortalt, at du har været ved verdensmesterskaberne i fridykning. Er det noget, du stadigvæk personer vil fortsætte med at konkurrere de kommende år? Altså, det tror jeg da nok, jeg vil. I hvert fald så er det ikke sådan, at jeg tænker, at... jeg synes jo selv, jeg er inde i en periode, hvor min dykning er blevet bedre, så jeg er meget tændt på det. Men jeg vil så sige, at der er så mange andre hensyn, der skal tages, fordi at man skal jo træne en hel del, hvis man skal til konkurrencer og så videre. Og jeg har også mange andre jern i ilden, og mange andre... prioriteringer end fridykning. Så. Men en spændende og sund sport, hvor der selvfølgelig er sikkerhed. Ja, vi går op i sikkerheden. Det gør vi. Du siger tusind tak, fordi du kom i studiet og fortalte om jeres klub. Velbekomme. Og hermed er TV-Dot Fynbo Sporten slut for denne gang. Jeg er klar med en ny gæst igen i næste uge, og med disse ord, så siger jeg tak herfra og på gensyn.